Jeg står her med Sille fra Trækløverskolen. Sille blev den store held i dag, det hun i straffesparkkonkurrencen nappede to spark, og dermed en medvirkende årsag til et resultat, som Trækløverskolen blev vinder i kampen i dag. Og Sille, prøv lige at beskrive, hvordan napper du de straffespark der? Altså, når personen træder hen til bolden, så kigger jeg lige på dem, for at se, hvordan de har det, altså om de er nervøs. Og så holder jeg også øje med, om de kigger nogle steder hen. Hvis de så kigger et sted hen, så prøver jeg at analysere det, hvis man kan sige det sådan. Og så når de skyder, så håber jeg bare, at det er der, hvor jeg også tænkte, de skyde, at det er der, de skyder. Har du fået nogle specielle tips fra trænerduoen om, hvordan du skulle... agere? Jeg skulle stå i mål, og så skulle jeg bare prøve. Det var nyt. Og så en fodparade, en armparade. Ja. Var det det, der skulle til? Ja, det var det. Og det var helt beregnet? Ja. Okay. Hvordan ser du frem til kvartfinalen? Jeg glæder mig jeg ser frem til det, fordi det bliver stort, hvis man siger det sådan, og det bliver spændende. Det er helt sikkert. Held og lykke med kvartfinalen. Tak for det.